når Michael er efter skole, ikke? Ja! Godt, jamen håndmassen, velkommen til hende. Så lad os komme i gang med at kende hende. Kan du fortælle lidt om dig selv? Vi hjælper hende i min familie. Hvad laver din mor og far? Min mor arbejder i et advokatfirma. Hvad med din far? Han bor i en skov. Kan godt lide at udfordre systemet. Godt lide, min far. Hvad kan du godt lide? Musik. Er det ikke noget, du har arvet for nogen? Min morfar måske. Altså, mener han og mig? Mig selv? Han er jo død for 100 år siden. Hallo? Hallo? Hvad laver du? Yoga, selvfølgelig, med hvad du tror. Kan du genkende den her? Det er det, jeg kender ikke en skid til. Du er min morfar. Hvad døde han af? Det kan jeg ikke huske. Tror du ikke, den er fed nok med? Det er der. Ja. Kan vi tage det her på et andet tidspunkt? Min fars butik holder fødselsdagsfest. Opvarmningsbandet er os. Vil du spille med? Jeg skal spille koncert i Lille på næste lørdag. Det kan du bare ikke. Der er åbent hus på min skole. Fød, hvordan det er, honey. Selvfølgelig. Godt, piger. Du er med i bandet. Hvad er det, der er så vigtigt? Yeah, yeah. Og hey, honey. Du er så rigtig mere for dig selv. Det er vigtigt, at man ligesom giver systemet noget støt. Hvad er det, vi siger? Stærkere sammen. Stærkere sammen. Og hey, honey.